da Ufo Brasil. Jeg ved ikke, om den gør. Der er et eller andet. En halv tone eller et eller andet. Det er okay, jeg skal lige høre det med musik. Men ja. Skal ned. Mandolin lidt op og musikken lidt ned. Det er også hvordan, altså, når man spiller sådan noget her. Nu spiller jeg det lidt anderledes, fordi jeg kan høre det, eller hvad det hedder, ikke? Altså, om jeg skal spille mere til, eller om det skal være det der helt. Hvordan synes du sådan selv, det her take var? Ja, jeg tror, det er okay. Altså, jeg spiller meget, meget fint nu, ikke? Så ja. Det bliver meget enkelt toner, eller... Ja. Så, men altså, det tror jeg også er cool, fordi...